Mit navn er Michael Kurt Nielsen. Jeg er direktør for Carl J. Nielsen A/S. Vi har produceret krydderi- og ingrediensblandinger til fødevareindustrien i Skandinavien, Polen og Tyskland nu i snart 100 år. Og jeg har selv siddet ved roret her siden 1997. Vi har et konstant fokus på produktionsprocesser, produktudvikling, teknologiske muligheder og det at levere. Carl J. Nielsen løser i dag væsentlige udfordringer for udviklerne i fødevareindustrien, og vi leverer til de største inden for kødindustrien, ostemejeriindustrien, fiskeindustrien og salat- og brødindustrien i Danmark og i landene omkring os. Alle råvarer og ingredienser er dokumenteret ned til mindste detalje, så du kan regne med, at alt er i orden, både ved testsmagningen og i det færdige produkt. Vi henter vores råvarer hos godkendte og nøje udvalgte leverandører fra hele verden, og de mange år i branchen gør os i stand til at vælge de allerbedste. Lad os tage et eksempel. En producent af færdigretter vil have udviklet en fiskefrikadelle, som ikke må indeholde gluten og en række andre allergifremmende ingredienser. Desuden skal kødet have en tilvækst på 4% og samtidig have den velkendte smag, konsistens og udseende. Vi laver grundige analyser og bruger vores mange års erfaring, når vi skal finde erstatningsprodukterne, dokumenteret naturligvis. Og vi finder dem altid. Og vi udvikler og tester, til vi finder den helt rigtige sammensætning. Herefter er det tid til, at kunden prøvesmager produktet. Når kunden er tilfreds, går produktionen i gang, og den nye glutenfri fiskefrikadelle kan nu produceres og blive serveret på middagsbordene hos forbrugeren.